det er bange for, at nogen bare giver forkert svar af og væk. Tingene, når de låser, alarmen går i gang, så filmer vi det også, fordi de sænker sig ud. Og vi ringer bag til morgen. Hej. Det er rigtig lukket, det der. Vi går op foran og til billedskud. Nu snart han slukker, så sænker han sig 4 cm. Det kan man godt se her. Snart, det kan godt være, at du skal ikke sove med i bilerne også, fordi jeg ved ikke, om jeg kan tage ud, når jeg gør. Men også, det bliver taget med, så får jeg ikke lige for det, så jeg kan få en skab på vejen. Ja, der står ikke så fint heroppe. Det er forholdsvis. Det er derfor. Jeg vil tage asker med, helt fordraget, jeg skal tage asker og bilder ned og få de lille grundtop der. Ja. Jeg vil ikke slå os jo. Ja. Jeg er lige glad slået. Der er plads nok. 10 cm til rammeren. Men det kan være, at du skal hente Torben derinde. Men så har du hans nummer, hvor du vende derinde til. 65-5. Vend lidt lidt. Det sender jeg til dig. Du skal gå op foran til og filme når de sænker den. Det sender jeg til lige om lidt bare. Hej. Bagfælden, det er en reservefæld. Der står en ærlig fæld herinde. Det er fuldstændig lige meget forfælden. Vi skal passe på din bil. Hvad med, om du selv havde passet på den? Kom så. Så kommer vi. Så stopper du. Det var Jørgen. Sæt dig bare over på mig, så. Hvad så? Hvad? Du stopper af nu. Hvad står han med? Bare for ham der. Hvad? Nu stopper du. Det nu. Så er det slut. Slut. Så nu færdig. Jeg skal give ind. Det er dig, der skal kæmpe med ham. Det er godt. Slap af, ja. Din hund er løbet ud. Ja, så skal den fanges. Hey, det er godt. Du skal ligge der. Har du filmet det her, Trine? Ja. Ja, altså det er dig selv, der hisser dig fuldstændig op på pokkeren, mand.
smadret hele ruden. Hvad for noget? Døren er smadret ruden. Få fat i stigen. Ja. Og Torben. 65. Ja, 48. Tag din telefon og ring til Sten nu. Ja. En hund, der løber ud. Jeg ved ikke, om du så, der er glasskår derinde, bare så den ikke render og jogger helt. Jo, jeg tager dem og ringer. Jeg regner med, at I kører nu.